Her ved pynten, der går sten ud, sådan lidt spredt, meget langt ud. På den her side, der er rigtig badekartsfiskeri. På den anden side, der ændrer det sig lidt. Der bliver mere fladt, og det skiller meget markant. Mange står lige her på pynten og går ud, og jeg har set rigtig mange fange fisk her. Jeg har aldrig rigtig selv fanget nogen lige på pynten, men jeg har fanget i badekarret før, og rigtig mange på stykke efter. Så det er vigtigt at fiske efter og efter. Og jeg går, kan selv se, vand til knæerne. Stenene starter lige her foran. Og lad være med at gå ud på stenene. Det er fristende, fordi der er faktisk lavet et lille stykke ud, og så kan man fiske meget længere ud. Men de står inde. Hvorfor gå ud, når badekarret rent faktisk starter lige her med meget dybt vand? Jeg synes, den ser lidt lang ud. Så skulle vi genudsætte den. Den er par 40.